gøre, det er, at vi vil minus den her lige med den her. Ligesom vi minusede fx0 plus delta x med fx0. Så vi siger bare minus plus C. Så går AX0 i anden ud med hinanden. BX0, den har vi her. De går ud med hinanden, og C går ud med hinanden. Så nu skriver vi det lige op igen med det resterende vi har. A delta x i anden plus det dobbelte produkt, som var A 2 AX0 plus ikke plus delta x plus b delta x. Trin 2, det går ud på, at vi dividerer alt det her med delta x. Og så kan vi se, at der er noget, der går ud med hinanden. Vi har to delta x her, så den her går ud. Den her og den her. Så nu skriver vi det resterende op igen. A delta x plus 2 A x 0 plus b. Det sidste skridt, vi skal igennem, det er, at vi skal lade delta x gå mod 0. Så vi kommer så tæt på det mindste tal som muligt. Det her, det gør, at vi simpelthen eliminerer delta x fra ligningen, så vi til sidst får a plus 2 a x 0 plus b. Skal vi skrive den op nu? Fuck, det er sjovt sådan. We done? Jamen skal vi